Hej og hjertelig velkomne til denne her podcast, som i dag bliver på dansk. Og det er en lidt usædvanligt for mig at tale dansk. Jeg er født og opvokset i Danmark, men som regel taler jeg svensk. Men i dag så har jeg en herlig gæst fra Danmark, så hjertelig velkommen til dig, Trille Andersen. Ja. Øhm, og du har været med en gang før på vores podcast, men det er meget længe siden. Så du har noget, der hedder Horse B&B. Så fortæl os lidt om, hvad det er for noget. Tak skal du have, og tak fordi jeg må være med igen. Jeg har en portal, der hedder Horse B&B, som er Danmarks største portal for høhoteller og opstaldningssteder og hesteevents. Og den har jo efterhånden nogle år på banen, og der er sket meget siden, at vi har talt sammen sidst for et par år siden. Øhm, og portalen er blandt andet også online i Sverige og i Tyskland også, og vi arbejder på, at den skal faktisk udbredes i hele Europa. Afhængig af hvad land man kommer fra, nu om man går ind på horsebnb.dk eller .se eller .de, så vil man også fra andre lande kunne se den, bare på engelsk. Hvis man ønsker at vide sådan min hel baggrund for, hvordan jeg startede Horse B&B og hvorfor, så kan man jo gå på Podbean og høre vores første podcast, vi lavede med Horse B&B der for et par år siden. På nuværende tidspunkt, der er der over 800 opstaldningssteder i Danmark, og jeg mener det er omkring en 40 stykker i Sverige, og over 100 høhoteller, hvor nogle af dem også er i Sverige, og der er et par stykker i Tyskland også. I 23, der havde vi godt 53.000 brugere og besøgende på sitet, og omkring 1,9 millioner hændelser, det vil sige forskellige søgninger. Folk de bruger i gennemsnit 4 minutter, når de er på siden, hvilket er meget, meget højt. Men det er jo fordi, man søger rundt, og så bliver man måske lidt nysgerrig på et andet opstaldningssted, eller man også shopper lidt rundt i høhoteller for at finde ud af, hvor man skal på ferie hen med sin hest. Man har mulighed for at booke høhoteller både i Sverige og Tyskland, og vi kunne jo godt tænke os, at det blev meget mere udbredt, specielt nede i Tyskland. Jeg har mange forespørgsler, også omkring høhoteller, omkring grænsen, fordi Danmark er sådan et gennemkørselsland, når folk de skal ned til Europa og starte stævner, eller kommer fra Europa og skal til Sverige og Norge, så kører de også igennem Danmark. Så jeg får indimellem forespørgsler fra udlandet også med, hvor de faktisk gerne vil gøre hold i Tyskland. Og det kan jeg desværre ikke tilbyde så meget af endnu, enten der ligger 2 steder dernede. Jeg tænkte, om man måske lige skulle forklare, hvad et høhotel er, for er man svensker, så ved man det ikke rigtigt. Men det er altså, at man har et sted, man kan køre til, eller ride til, hvor man kan have sin hest opstaldet, både ved konkurrencer, eller hvis man vil på ferie, hvis man vil ride fra stald til stald, så Ja, findes der de her muligheder, og dem kan man så finde hos dig ja, på ja. B&B. Og det er jo altså bed and breakfast, eller bed and box, som det også bliver kaldt, blandt andet i Tyskland, Ja, for hest og rytter. Og nogle steder tilbyder kun plads til hesten. Og det er meget vigtigt, at det skal der være. Der er enkelte, der har forespurgt mig, om de måtte støtte portalen og bare tilbyde plads til rytteren, fordi så kunne hesten stå hos naboen. Og det har jeg sagt nej til, fordi vi er ikke en bookingportal som Booking.com og de steder, hvor man kan booke værelser og overnatning til personer. Det er hovedsageligt hesten, og så selvfølgelig helst også gerne plads til rytteren. Og det kommer i form af både boks, eller paddock, eller folde, eller hvad man synes, man tilbyder. Og overnatning til rytteren kan være alt lige fra en plads, man kan stille et telt, til overnatning på et høloft, eller en dejlig seng i en lejlighed, eller et værelse, eller et shelter. Altså høhotellerne, de steder, der har sådan en plads, de har en stald, hvor deres heste måske går ud om sommeren, så har de jo mulighed for at tilbyde høhoteller om sommeren.
så bestemmer man selv, hvad man vil tilbyde. Vi siger bare som minimum, et høhotel består af en fold med et ordentligt hegn og vand til hesten. Så kan der overnatte en hest på stedet. Ja. Og så selvfølgelig strøm i hegnet også, jo ikke også. Det er det mindste høhotel, man kan have. Og så er der jo op til de store forkromede løsninger på ridecentre, hvor der både er adgang til ridehus og alle mulige andre faciliteter, og lejligheder, man kan overnatte i osv. Ikke også? Og så der er alle prisklasser, så der er noget for enhver. Mm. Og jeg håber jo også på, at kan se det også, det sker indimellem, at folk bruger det, når de skal til stævner. Ja. Jeg har selv på min egen ejendom haft nogen, der var Riders Cup, som ikke ligger så langt herfra, hvor jeg bor, kom de med en springhest om sommeren og opstallet, og så sov de i min bed and breakfast på førstesalen, fordi de skulle deltage, og så kørte de frem og tilbage til stævnpladsen, fordi nogle heste er måske ikke så glad for en stressende stævnplads. Nej. Det heller lige køre lidt væk for at stå i et lille, stille og roligt sted, hvor der er fred og ro, så hesten kan stresse af imellem, at den skal ride konkurrence. Så det er det, høhotellerne er tænkt som, altså et hotel for hesten i begrænset antal dage. Ikke at sammenligne med den anden del af portalen, som er opstaldningssteder, hvor man kan gå ind og søge på et sted, hvor man kan have ens hest boende længere tid ad gangen. Okay, så det findes også, ja. Ja, præcis. Jeg var jo så med, siden vi talte sammen sidst, i Løvens Hule i forrige sæson. Og det gav jo en vældig respons. Ikke på løverne. Jo, det var lige ved, at den ene af løverne kom med på en investering, men så ikke alligevel. Men det gav virkelig meget opmærksomhed, og jeg blev kontaktet af så mange bagefter. Både investorer og andre interessenter. Og det gjorde så, at der kom et IT-firma med, og de har leveret en app til Horse B&B. Så den er også som en app, og vi er faktisk meget overrasket over, eller positivt overrasket over, hvor mange der rent faktisk bruger appen, og hvor mange der har downloadet den. Så det er jeg rigtig glad for, og tusind tak for det til de brugere, der er. Men man kan gå ind i sin, App Store, hedder det i hvert fald på iPhone, og Play Store, eller sådan noget, tror jeg, det hedder på Android. Jeg kan ikke huske det. Men der ligger Horse B&B-appen, og man skal huske at tage den app med det hvide logo, for der findes faktisk en amerikansk udgave af Horse B&B, som ikke har noget med os at gøre. Okay. Men der er ikke nogen, der tager til USA alligevel på et høhotel. Så det er lidt langt. Ja, derfor koncentrerer vi os om Europa, fordi det er det, du kan køre til. Og skal til USA med hesten, det er noget helt andet. Ja. Det kræver jo ikke også, så det har vi ikke koncentreret os om. Så husk, at det er det hvide logo, så kan man downloade vores app, og så har man altid Horse B&B med sig. Man kan jo frit gå ind og kigge på høhoteller og kigge på opstaldningssteder, og så er det kun, hvis man skal have kontaktoplysningerne til opstaldningsstederne, man skal tegne et abonnement, som kun koster 39 kroner, uden binding. Man skal huske at opsige det, hvis man ikke vil have det mere. Til gengæld har man et abonnement, så har man et gratis gebyr, hvis man booker høhoteller. Så vi ligesom har givet jamen hvis I støtter os hver måned, så skal I heller ikke betale os et gebyr, når du booker et høhotel. Og gebyret er 10% af dit booking fee, så de 39 kroner er hurtigt tjent ind. Jeg oversætter lige til svensk, det er 39 kroner. Ja. Det er det, så det er 55 svenske. Det glemte jeg lige. Der er lige noget med 55 svenske kroner. Ja. Så det var jo rigtig fantastisk, at vi fik det IT-firma med, som så også varetager programmeringen fremadrettet. Men selvfølgelig er det kun drift og vedligeholdelse, de varetager. Når der er nogle ting, der skal specielt programmeres, så koster det ved kasse 1, og det er dyrt. Og hvis man så ikke føler, man måske har set rigtig meget annoncering for Horse B&B det sidste års tid, så er der
faktisk to årsager til det. Den ene årsag er, at jeg for 1,5 år siden blev kontaktet af en advokat på vegne af Airbnb, som havde opdaget, at jeg havde varemærkeregistreringsansøgt om Horse B&B i Danmark og EU. Og det ville de gerne have, jeg stoppet, for jeg krænkede deres rettigheder. Så jeg skulle bare stoppe med at bruge mit navn. Og så tænkte jeg så, at det synes jeg ikke er rimeligt. Jeg har kæmpet med det her, arbejdet for det her i 3 år. Hvorfor er de ikke kommet noget før? Men det var en meget, meget arrogant holdning, der var til det, og jeg skulle bare stoppe. Og så sagde jeg til dem, at jamen altså, I kan jo købe projektet, hvis det er. For jeg har ikke tænkt mig at stoppe det her. Men det kunne godt være, at de var interesserede i det, hvad det skulle koste. Og så nævnte jeg så et beløb, som de så efterfølgende vendte tilbage med, at det var ikke interessant. Hvormed jeg så kvitterede med, at hvis ikke det beløb det er interessant, så kan den krænkelse, de påberåber sig, ikke være så stor. Nej. Omvendt kunne de jo komme med et modbud. Mm. Og heller ikke noget med, hvis jeg skulle stoppe med at bruge mit navn, ville de kompensere mig, så jeg kunne få nogle penge til markedsføring af et nyt navn. Altså det var sådan meget arrogant. Du skal bare stoppe. Og det sagde jeg så også pænt nej tak til. Så den kører i Patent- og Varemærkestyrelsen nu, og har gjort det 1,5 år. Og det er meget dyrt. Der er man nødt til at have en advokat på, så alle de penge, der kommer ind, bliver brugt på advokat. Fordi de lige har fundet ud af, at du ikke skal hedde det. Ja. Mm. Og alle jeg taler med om det, inklusive min advokat, mener, at vi har en god sag, men jeg vil jo rigtig gerne se det på tryk, inden at vi ligesom gør noget mere ved det. Ja. Samtidig kom der også pludselig en EU-forordning, en ny EU-lov, at alle portaler med deleøkonomi er omfattet af noget, der hedder DAC7. Det vil sige, at vi skal indberette hvert år alle de aktiviteter, vores brugere, eller det vil sige hørehoteller, der har omsætning på siden, de har. Og det er et digert værk af et regneark, der skal udfyldes med alle mulige koder og ting og sager, plus at for hvert kvartal antal bookinger på et hørehotel, omsætning, gebyr, alt muligt skal laves, og det skal man aflevere. Og jeg har prøvet at tale med skattevæsenet omkring, at om det kunne tænkes, at der var en minimumsgrænse for, at sådan noget opstart som mig, der har 30 bookinger om året, der omsætter for så lidt. Altså, jeg tjener jo ikke på 30 bookinger, tjener jeg jo ikke engang 5.000 kroner. Om der ikke var noget minimums, og det er der ikke. Der gælder de samme regler for mig, som gælder for Booking.com, Airbnb og alle de her bookingportaler, som har en helt anden økonomi, end jeg har til det her. Og det er de fuldstændig ligeglade med. Så det skal man bare aflevere. Der har jeg så ved mit IT-firma, som jo selvfølgelig ikke bare leverer sådan en løsning som en del af den aftale, vi lavede i sin tid som medinvestorer. Så det skal der også bruges penge på. Og der har man jo så indtil videre måtte lave en løsning, der bare i gåseøjne trækker nogle data ud, og så vil manuelt overføre til Skats system, som så heller ikke bare lige virker, fordi Skat ikke har fået det lavet ordentligt, og så laver de om på deres løsning, og så skal vi lave det på ny igen, og det er simpelthen et mareridt. Og det er, altså, at der overhovedet foregår sådan nogle ting, der er med til, at en nyopstartet delevirksomhedsportal vil blive lagt ned fra starten af. Ja. Fordi jeg har læst om, at skal du have lavet det software, som kan generere det her automatisk, fordi får du lige pludselig mange bookinger, som nogle af de store portaler har, kan du ikke sidde og lave sådan noget manuelt. Nej. Det koster sådan en løsning 200-300.000. Ja. Skal jeg stjæle de penge hen? Ikke? Så det er grotesk, at de bare kan trække sådan en lov ned, og så gælder det bare alle. At der ikke er en minimumsgrænse for at sige, jamen, eller nogle år, du har til at starte op i. Altså, nu skal du lige pludselig sørge for, hvis du får en god idé til en deleøkonomisk portal, at du også lige skal sørge for, at der er penge til at programmere den løsning her. Mm. Og så kom den tilfældigvis lige med tilbagevirkende kraft i et år. Ja. Og hvis ikke din bruger afleverer de data til dig, så skal du hen og straffe dine brugere. Så skal du sende rykker, du skal lukke deres konto, du skal det ene og det andet. Altså der er simpelthen så hårde regler for, hvordan at det her det bliver
er strikket sammen. Er det så i Danmark, eller det er EU? Det er EU. Okay. Så skat, de administrerer bare en ny EU-forordning, der er kommet med de regler her, ikke også? Mm. Så det er noget, tiden er gået med os, og derfor og pengene for den sags skyld, fordi det er også noget, der lige koster en krig at få lavet, når vi på et tidspunkt skal have lavet en automatisk løsning. Men når alt det så er sagt, så er folk jo søde til at støtte det, og der er også stadigvæk et par annoncører. Og når det er afgjort med hensyn til navnet, så vil vi gøre noget mere massivt, inklusive som jeg fortalte dig inden det her også, jeg har sat min egen ejendom til salg, hvor jeg har noget friværdi, og den dag den er solgt, så lægger jeg igen hånden på kogepladen og smider gerne 500.000 i projektet til professionel markedsføring, så vi kan få det ud over landets grænser også. Og så håber jeg jo så på, at der kommer en kapitalfond eller noget andet på et tidspunkt, der vil købe konceptet. Det kan jo også være, hvis og når Airbnb taber sagen i varemærkestyrelsen, at de måske alligevel er interesseret i at købe portalen. Og så kommer der nogen på banen, som måske har både økonomi og kapacitet og evner til at køre det op på et helt andet niveau, end jeg har. Mm. Med det, som vi kører på nu. Men portalen kører rigtig godt. Det kører fint og stabilt og jævnt. Altså der kunne jeg ikke ønske mig bedre, end at det kunne være meget sjovt, at nu kom i gang ordentligt i Tyskland og mere i Sverige også. Det er mit store håb og drøm, at det kommer til at køre. Ja. Så den kommer op på det niveau, som den har fortjent, portalen. Det er jo lidt skræmmende det her med, at man kan ikke få lov til at lave noget. Man må ikke starte, og så får man den ene og den anden og den tredje på sig. Ja. Man bliver jo sådan lidt mørkeret, som man siger på svensk, at ja, hvorfor må vi ikke som små Ja. lave sådan nogle ting her? Det skal Men der holdes er nogle nede. bagatelgrænser for, hvornår du skal indberette noget, eller jo, de har jo så, der er noget omkring, altså sådan noget som Den Blå Avis og sådan nogle steder, der er det noget med deres brugere, hvis de har under 30 aktiviteter, tror jeg det er, det vil sige 30 varer til salg, så er de ikke omfattet af det. Så går de fri. Og så er der også noget med, at hvis det er udlejning af transportmidler som cykler og biler, så er de heller ikke. Og det har jeg jo prøvet at diskutere med skattevæsenet. Hvorfor lander vi så mellem to stole her? Ja. Jamen det kunne de ikke, det kunne de sådan set ikke gøre noget ved. Det var ikke dem, der lavede de regler. Det var bare sådan, det var. Så vil jeg gerne vide, hvem skal jeg tale med for at få lavet om på det her? Jamen så skulle jeg tale med, var det en eller anden minister? Det kan jeg sgu ikke huske. Undskyld. Øhm, og jeg kørte den helt til dørs. Altså, jeg blev ved med at skrive til og tale med, og så vil jeg tale med en med flere stjerner på skulderen, og Ja. og så kørte jeg den helt op, og jeg fik ikke noget ud af det. Jeg tror, det næste var, så skulle jeg tage ned i EU og sparke nogle døre ind. Og det må jeg Mm. indrømme. Det, det er noget, der er jeg Men simpelthen. er det ikke lidt de her EU-regler? Jeg har jo været ude for det med jordbrugsværket og sådan nogle ting der, at EU de udleverer nogle regler, og så er det op til landet at tolke dem. Og Jo. det gør man sådan lidt, ligesom man gerne vil. Ja, men det var jo også det, vi i første omgang havde fået at vide, at de her regler, dem er vi ikke omfattet af. Nej, Det gælder ikke høhoteller. nej. For bagefter de kommer og sagde, om nu er det uddybet yderligere, nu gælder det alligevel. Mm. Okay, jamen så blev vi nødt til det. Ja, Og hvis ikke jeg gjorde det, så ville jeg enten få en bøde, eller de ville lukke min portal. ja. Så det er armen om på ryggen. Altså, der er intet at gøre. Du skal bare gøre det. Ikke? Du må sige til skattemyndighederne, at heste, det er hobby. Ja. Ja. Men det er ligegyldigt, det er hvad portalen,
den laver, hvad det er, den tilbyder. At der er noget omsætning. Høhotellerne, de får nogle penge fra nogle andre brugere. Og det er den omsætning, altså det er jo i forbindelse med hvidvaskning og sådan nogle ting, jo, ikke også? Altså, Ja. det er jo sort arbejde, kan man sige. Mm. Men hvor jeg jo så prøver at dække det ind under, jamen altså, Airbnb-booking.com, det prøver jeg jo selv, fordi jeg har brugt, det er jo så lidt sjovt, at min egen første sal, hvor jeg har bed and breakfast på, der bruger jeg jo Airbnb's portal. Jeg bruger ikke min egen. Okay, nej. Airbnb kører sag imod mig, ikke også? Ja, Og jeg så siger, jamen det er to forskellige ting. Her der ja, fokuserer vi på plads til hesten, men hvor ja, jeg så siger, jamen når Airbnb's brugere, de første 32.000 er skattefri, hvorfor kan det ikke gælde hørehoteller? ja, Der er ikke nogen af mine brugere på Horse Danmark, der kommer op på omsætning på over 30.000 nej, på hørehotellet. Det tror jeg simpelthen ikke på. nej, Så bliver jeg i hvert fald meget, meget lykkelig og rigtig glad på hørehotellernes vegne, hvis de gør det, ikke også? ja, Men hvorfor gælder det så ikke høhotellerne, når det gælder brugere på Airbnb? Fordi Airbnb påstår jo så også, at det vi laver på vores portal, er der også nogle af deres brugere, der gør, for der er jo også nogle af deres brugere, der tilbyder overnatningspladser til hesten. Jamen, hvorfor kan de så på Airbnb's portal få 30.000 skattefrit, når de ikke kan på min portal? mm. Men det er jo en aftale, Airbnb har lavet med nogen i sin tid. Og så er det så åbenbart navngivende portaler. Det synes jeg er konkurrenceforvridende. Ja, Men altså, det er jo en kæmpe sag at gå ind i. ja, det Det er jo kan jeg sådan noget forestille mig. politisk halløjsa, ikke også, at man slet ikke fatter, at det fordi at jeg pludselig har opfundet en portal, som ikke eksisterede i forvejen. Mm. Hvor man kan sige Airbnb, Booking.com, Expedia, er der ikke en, der hedder det også, tror jeg det er. Alle de her, hvor private kan oprette deres værelser, et eller Ja, andet, muligheder og udleje på korttidsbasis, ikke? Men der er vores B&B så ikke lige med. Men opretter jeg mit høhotel på Airbnb og egentlig bare sætter et værelse på, og så skriver jeg i teksten, du kan også tage din hest med. Så er det skattefrit. så det. Ja, mm. Så det, ja, man bliver så træt nogle gange. Altså, Ja. virkelig træt af Og det. man føler sig så lille, ikke? Fordi det er som du siger, så kommer de der store, så, du kan blive du dernede. Ja. Ja, Og det er jo så også det, der undrede mig ved, at Airbnb kom og sagde, at jeg krænkede deres. Jeg blev da lidt stolt. Okay, sådan en ja, stor øh, har fået øje på mig ja, og mit lille projekt. Det blev jeg mm. lidt stolt af. Der havde jeg en advokat på det tidspunkt også, der sagde, at det er jo i princippet et sundhedstegn. Ja, Ikke? helt sikkert. Ellers så ville de jo bare tænke, py, sådan en, gå væk. Ja, Men nu må vi se, hvad det ender med. Altså, jeg håber jo lidt på, at den store ikke får lov til at tryne den lille på den måde jo, ikke også? ja, Og Airbnb må gerne overtage konceptet. Øhm, men de skal jo selvfølgelig betale for det. På ja, samme måde, de skal, som når de opkøber alt muligt andet, jo, ikke også? ja, Og ellers kan der jo være en af konkurrenterne til Airbnb, der kan være interesseret i at købe det. mm. Fordi man kan sige, de har jo organisationen til at sidde og drive det. Om det er den ene eller den anden deleøkonomi, det kan jo være ligegyldigt, jo, ikke også? Ja, det er rigtigt. Så, Ja, og så må vi jo så sige til seerne, gå ind og kig og spred rygtet om, at det findes. Og nu ved vi jo, at det hedder Horse B&B, ja. så Og det så er ikke ikke Airbnb. nej, Horsebnb og .dk.se.de, det er de sprog, der kører fast nu. Ja, Ellers så kan man jo så bare slå Google Translate til at se det på sit eget sprog. ja, men den findes på svensk også.
Og jeg vil jo så lige sige i den forbindelse også, alle andre lande i Europa er velkommen til at gå ind og oprette deres opstaldningssteder og høhoteller. På et tidspunkt kommer deres sprog på, men de kan jo bare gå ind og oprette det enten med lokal tekst eller engelsk tekst, hvis de vil det. Men lokal tekst kan de sagtens, og den vil også blive vist i deres eget land på kortet. Så man behøver sikkert vente på, at den går online i de forskellige lande. Nej. Endelig bare gå ind, både i Ungarn, som du bor i, og Polen, Holland, Belgien, Frankrig. Alle stederne. Kom gerne med. Ja. Herligt at høre, og jeg ønsker dig virkelig good luck med alting. Ja, Det er ikke nemt at stå der helt alene med sådan en ting der, men jeg håber virkelig, at du står på dig og ligesom ja. viser dem, hvem du er. Viljen, den mangler ikke i hvert fald. Nej, det er godt. Det Ja, er godt. For jeg synes jo, det er fantastisk, og en fantastisk idé også, netop det her med, at man kan tage sin hest med sig, og jeg kender jo mange, som skal på konkurrencer og så videre, at ja, så behøver man et sted, og det er der, man finder det ja, hos dig. ja. Og så også opstaldningssteder, hvis man nu ønsker at stå et andet sted end der, hvor man står nu, jo ikke også. Så Ja, kan man jo søge på faciliteter. Det kan man også få øvrigt på høhotellerne, hvis man, så kan man jo søge på det behov, man har til hesten, jo ikke også, så man får vist de steder, der dækker det behov. ja, fantastisk. Som sagt, jeg Tak ønsker for mig. dig stort lykke til, og håber, vi ser meget til dig i fremtiden, og I derude, som sagt, gå ind og kig på det her, og del det. Del det på Facebook, så alle kommer til at se det. Så vi kan hjælpe dig lidt med at løfte det her, så det bliver det, det skal være. Tusind tak. Tusind tak. Og tusind tak, fordi du var her i dag, og tak til alle jer andre derude. Der er måske nogle danskere, der kigger på det her i dag, og oplever, at jeg taler dansk, og svenskerne, jeg håber, I forstod, hvad vi sagde her i dag, men ellers så findes der jo tekst på YouTube også, man kan søge efter det, så at man kan se, hvad det er, vi siger. Tusind tak for i dag, og tak til alle seere, og jeg håber, at I er med her på vores næste podcast igen senere i ugen, og have det fantastisk derude. Tak. Hej.